Hej, velkommen til Løvens månedshoroskop for januar 2021. Velkommen til det nye år. Godt nytår. Og jeg håber, du kommer godt ind. Ellers så kan du i hvert fald komme ind via energierne her og lure lidt inden måske årsskiftet, for den kommer lidt på lidt før. De første tre kort for de første 14 dage for løven. Så er der to spotkort lige til den 15. Tre kort til resten af måneden. To orakelkort, og jeg clarifier. Det betyder på ekstra spotkort og går dybere ind i budskaberne. Når jeg har tolket ud fra dem, så går vi ind igen og får lidt ekstra, som ligger dybere. I har The Star. I har King of Pentacles. I har Six of Cups. Så I har lidt af det hele her. Six of Cups, det er vandtegnets kort. Og I er jo selv ildtegn. Så I vil her i de første 14 dage lidt have brug for at integrere ind den nye energi, månedsenergi, årsenergien skiftet. Og jeg får også på følelsesmæssigt, fordi nymånen ligger her den 13. januar, så der er noget for den fuldmåne, som lige var der, inden vi gik ind her. Hvad var den første? Nej. Men der er noget med nykommende nymåne følelsesmæssigt om at komme ind i fuld tillid eller renhed, balance, skabe en effekt eller kontakt til jeres sjæl, hjertechakra, jeres. Det er også noget med lærdom, selvfølgelig for sidste år, lærdom imod det her nye år, og ligesom få det hele til at flyde ind i hinanden og blive en del af hinanden. Og fokus på nuet, fremtiden har hun, og fokus på, vi har lige King of Pentacles, som vi kan mærke gerne vil ind samtidig her, på sine værdi. Han har det er jordtegnets kort, så der er en grounding i forhold til her, det flydende og med vandtegnets kort. Og her bliver det så mere altså ind at mærke, ind at føle, hvor og det handler om jeres værdier, dine værdier. Og hvad måske også, hvad det er, du fortjener i det her kommende år i forhold til din værdighed, kan det være. Værdigheden ligger i det arbejde, som du har gjort, som du har gjort de sidste mange år. Og ligesom nu skal du have det hele placeret her i 2021. Jeg får sådan, nu skal du placere de sidste 15 års proces i, hvad det er for nogle værdier, du er blevet, og hvad det er for nogle værdier, og muligheder og succeser og åbninger, som du både ser, fornemmer intuitivt, men også hvad sjælen og hjertet virkelig både vil lære fra, skal belæres med og via, og måske skal du lære andre noget, og jeg får sådan et flow i forhold til en sjæl og et hjerte i samspil, der føler, altså jeg får sådan en følelse af, at jeg kan skabe mirakler, eller jeg kan skabe lige det, jeg har lysten til. Så der er virkelig god grobund for de første 14 dage at integrere en særlig balance, støtte, lyset, energien, netop for det nye år 2021. Altså årsenergien allerede for den integreret, så du lige giver plads til, at den ligesom favner din aura, din energi, og du kan mærke den, hvordan den føles. Og så selvfølgelig også månedsenergien fra januar. Fordi der er noget med The Star her, at der er noget i jeres løvers liv, eller i det her år, hvor der både noget med en spirituel rejse kontra manifestationer, der pludselig bliver mere værdig, eller
I finder måske lettere jeres værdi i jer selv, nu fordi jeg i det ligger måske bedre i hjertet eller sjælen, eller det vil kunne ligge sig for nogen, der ikke er så langt bedre i hjertet og sjælen allerede her for januar måned, at begynde at integrere det, at blive en del af den her energi. Fordi det star, hun står her mellem sølv og guld, og hvilken værdi skal jeg vælge? Skal jeg blive og nøjes med sølv, eller skal jeg gå efter guld og min spirituelle rejse, er det virkelig også noget, er det den, jeg bruger? Altså, hvad skal jeg egentlig bruge den til? Fordi jeg vil måske bare gerne manifestere i nogle drømme. Og så er det i den her, de første 14 dage, at I bliver bevidste, eller belærte, eller bliver intuitive guide til at forstå, eller lære mere om, hvordan manifestation og din spirituelle rejse jo hænger sammen. Og hvordan det hele i universet hænger sammen, da alt er energi. Så der er også noget med at sætte energi, får jeg lyst til at sige her. Sæt energi på, altså håbet, troen, tilliden. Du kan, hvad du vil. Du kan blive, hvad du har lyst til. Du er din egen succes. Du kan blive lige, hvem du vil være. Du kan også få opnå det liv lige, som du lyster det. Men hvis der er forhindringer ude i den fysiske verden, som ikke rummer eller ikke favner dine værdier, så bliver der skabt ubalance og postyr og modgang og modstand. Og så der er nogen, der skal træde i kraft af jeres egen energi. Og det er som om, den handler om at træde i kraft, det vil sige, at du tillader dit hjertechakra, din sjæl, at være den, der taler, for at få den stjerne ud fra munden. Altså, at du taler som den stjerne, du er. Den, du blevet, den, du arbejder mod at blive, at den taler mere og mere. Altså, du taler mere og mere åbent via, hvad du ved, eller kan ikke længere gå tilbage på noget kompromis nogensinde længere i livet. Ikke tilbage eller ned på andres gamle niveauer. Der er noget flow her i min hals, der mangler. den sidder godt nok fast, den her. Så der er noget flow, der skal til at blive en del af jeres liv, dit liv, som kører og kører. Altså et flow hele tiden. Jeg ønsker, jeg vælger, jeg går ikke tilbage til alt muligt. Lad mig hænge fast i det her. Jeg vil gerne blive her, hvor det føles godt. Og når er der lige, jeg mærker, whoop, så tager jeg lige... så laver jeg lige et valg eller et ønske, eller så laver vi lige sådan en her. Og den klangskål, jeg har, den er lige til halschakraen. Det er sjovt, jeg har blåt tøj på i dag. Og den er også blå, min skål. Ligesom den, der står herovre. Så der er noget med halschakraen, der kan spolere din succes på et på alle plan, hvis ikke du lytter godt efter og bryder ud af de her normer, eller hvad det er, mennesker, familie, chefer, altså det kan være forskelligt jobbet, hvad der forhindrer det. Vi vil gerne bede om to kort, når klemme fra på det start. Seven of Cups, tror jeg det var, og King of Pentacles. Vi skal have en til. Vi ser, hvad det er. Så, de flyver afsted. Jeg skal lige på gulvet. Som så vanligt. Altid på gulvet. Det er luft. Luft. Lufttog. Og luft, luftens budbringer. Så budbringeren, hun kommer netop lige nøjagtigt, og de begge to er blå kort og halschakra, det var lige det, vi snakkede om, ikke? Der er en lille smule grønt her, men ellers er der kun blåt og hvidt på kortene, med en lille snært af grøn. Det starter for, at du bliver din stjerne i dit liv herfra,
luftens budbringer, lufttegnets kort, selvfølgelig den her rationelle energi, din bevidsthed, din måde at navigere mellem sølv, guld, lyset, mørket, glæde, sover, hele tiden kontrafører ind med det større. Hun kommer og viser, at kun du kan rode bod på, eller færdiggøre, eller gøre dig klar til dine justice retfærdigheder. Fordi der er noget med retfærdigheder, der er noget med at din fortjeneste, fordi du arbejder så meget, eller i hvert fald arbejder imod lyset, eller det gør, ja, der gør en indsats, har i hvert fald en form for fortjeneste, en værdi her i det her kort. Og den værdi kan bare gro og vokse her med King of Pentacles. En konge, der bestemmer dig, beslutter dig, selv tager hånd om, selvfølgelig, selvom han er konge, så er han jo ikke beslaglagt til, at han skal gøre noget hele tiden på alt muligt. Han går også ind selv og vælger til og fra. Og det er det, jeg har lyst til at sige med luftens budbringer, at nogen skal vælge til og fra her, for at blive jeres egen stjerne her, fra fremadrettet for altid i jeres liv. Det er sådan en afgørende tid i det her nye, altså det her 2021 år. Det er afgørelsen af 15 års jordtransformation. Er et helt liv i tredje dimension, er et helt liv, der har været i stor spirituel vækst, hvis du er, medmindre du er 10 år, der hører det, eller så har du nok ikke så meget, været så meget med i det, eller 20 måske, men over 20 for os, der, eller sjæl, der er over 20'erne, 25-30 år, så er det det, I har været med til at mærke. Fordi vi er jo rene igennem mange år, i hvert fald de første 8 år af vores liv, lige meget hvor, hvad der så er sket. I har også luft 2, igen lufttegnets kort, og igen den her rationelle energi. Luft 2, det er lige, altså, ligesom Two of Swords, og her har jeg bare noget, jeg har sådan, med det her kort får jeg sådan lidt ubalance med Two of Swords, hvor det egentlig, når det er med de andre svære kort, så står det meget sådan rank. Og her er der noget, der måske bøjer af. Jeg skal lige sådan sige det. Bøjer af og bøjer med. Så det måske to svære behøves måske heller ikke sådan stå. Så der er noget måske at bøje med. Fordi med den her budbringer, bøj med i forhold til jeres egne budskab, bøj med i forhold til at komme i mål og blive stjerne på universets guidningsmåde. Lad være med at lytte til andre. Lad være med at lytte til nogen, for du ved ikke, om det er dem, der taler sandt. Er der noget andet, der kører igennem? Kan der være noget mørke, der taler igennem nogen? Kan der være nogen, der lever fuldstændig i egoet? Hvilket også er en form for dominans og ubalance. Så der er noget med at passe på med, hvem du lader dig inspirere af, eller hvem du hører og lytter til, og hvem taler du egentlig med om det, der er dybt kærbart, kærligt og måske meget inderligt for dig at tale om. Så der er sådan noget med at lade være med, altså rationel energi, men samtidig også, jeg får sådan en med sværne, pas på sig selv, fordi Two of Swords balance i skyggesiden, men det er som om, jeg får det som om, der er stadig kan være det her monster, at noget virkelig, altså stadig ude fra univers, altså ude i energien, som går ind og påvirker sjæle stadig i forhold til skyggesiderne. Så I skal passe gevaldigt på her. Vi har 2 spørgsmål lige for den 15. januar 2021. Ej, hvor sjovt. Nu får vi så Two of Swords igen. Det var den, vi lige havde her. Som så sådan her ud her. Den hedder jo Luft 2, men det er Two of Swords. Og det var faktisk lige det billede, jeg fik ind i hovedet, den her. Jeg har slet ikke set, den lå der. Og det var faktisk den ene af de kort, jeg kom til at tænke på, lige da jeg skulle sige det, der skulle siges. Så netop din sjæl og dit hjerte er altid i fare, når der er skyggesider. Så derfor skyggesider igen,
ligger ude i andre sjæle. Skyggerne ligger i dig, der som andre kan have puttet ind i dig i forhold til den måde, de navigerer, taler til dig, behandler på dig, eller behandler dig. Hvor noget har været grænseoverskridende. Og skyggerne ligger jo hele tiden og formerer sig i alle mulige retninger, hvis det kan få lov til. Det er sådan ligesom en frø, der bare sådan suger. Åh, så skal jeg have det der, det der, så kan jeg få det. Så kommer hun ikke hen i lyset, og jeg skal ikke have lys. Jeg skal... Sådan en energi, der bare sådan... Åh. Og lige nu vil vi bare gerne have jer løver herhen, helt ind i det her hjerte. Et guldhjerte, et hjerte, der står intakt og sikkert i sig selv, så I altid kan elske jer selv, så I altid kan finde værdien i jer selv, så I altid kan... Der er sådan noget med at opnå kærligheden, opnå oprejsninger, opnå, selvom det ser lidt grumset ud, og der er lidt blåt og lidt gråblåt her, og lidt støvede farver, så er det som om, at så kommer det her klare kort, som er Two of Cups, sjælspartner. Kortet for kærlighedslivet, sjælspartner, kærlighedsbetegn, Two of Cups. Så kontra at falde ind i skyggerne stadig, eller falde ned på noget niveauer, og glemme dine værdier, så gør du dig sårbar. Kontra kærlighedslivet kan ikke finde sin styrke, sin balance, sit flow, med mindre dine skygger er intakte. Det kan være frygten i forhold til andre skygger, det kan være frygten til, hvad du har oplevet i forhold til andre mennesker, agere og navigere i deres skygger. Og skygger betyder lige pludselig, at du kan opleve en sjæl, blive en helt anden udgave, end det du egentlig ser. Fordi mange af os, mange sjæle, sætter noget skuespil for, når vi går ud af døren, så så smiler, og når vi kommer hjem, så sidder folk og måske er rigtig låste i noget. Et liv, som slet ikke kører, eller der er måske noget ubalance, noget mørke, hvor nogen hænger fast i. Der er nogen, der har et ego, der løber løbsk. Der er nogen, der er meget grænseoverskridende. Det kan være mange ting. Og tredje dimensionslivet er også en del af skyggeniveauet, kan man sige, som vi har levet gennem de sidste 15 år. Så kontra skyggerne, så er det altid, når du arbejder dine skygger, så forestiller du i gang med at frigøre dig imod sjælspartner kærlighed, sjælspartner succes, eller sjælspartner. Hvis du nu gerne vil være selvstændig, du vil gerne have succes, eller du vil gerne have et job på at være direktør i et eller andet firma, altså, så er det også det her, du stiler efter. Det er det samme energi, om det er et kærlighedsforhold, eller det er kærligheden til et job, eller en stilling på højt plan, eller noget, hvor du skal gå, hvor du skal vokse, hvor du skal være virkelig sådan en større energi end nogensinde før, så vil det aldrig kunne ske, hvis du bliver ved med at lade dine egne skygger, andre skygger, blive ved med at fylde og forhindre dig, for det vil blive ved. Skyggerne bliver ved via andre mennesker, via dig selv osv. Så det var lige sådan en spot orientering for det, der blev sagt heroppe. For de sidste 15 dage her i januar 2021, Prince of Cups. Og min hals, den er lidt irriteret her. I forhold til noget i jeres oplæg, det er, fordi der er, et eller med, der er masser af blå farver, så det er jeres halschakra her. Ace of Cups. Så Prince of Cups, Ace of Cups og The Empress. Wow. Det var dejligt kort. Prince of Cups, vandtegnets kort, flydende energi og føling. Og så videre. Vi havde en nymåne her den 13. januar 2021. Og nu gælder det her jo fra den 15. Så han har nu er han forbi den her nymåne og arbejder i den dyb. Nu går I imod fuldmånen her den 28. januar. Og det er som om, at fuldmånen ligger bag, eller nymånen ligger netop bag ham. Og så nu er det som om, han føler sig fri.
selvom han har en delfin med. Det er som om, at han nu går imod. Det er som om, han har fået sådan et billede af måske at komme bedre frem af at flyde med, eller bedre kan overskue året herfra, efter her omkring den 15. Ligesom at trådt ind i den her måneds energi, årsenergien for det nye år. Så det er som om, at I nu kan I mærke, at I er kommet til midten af januar måned her, og nu begynder det hele måske lidt mere at dreje sig om jer selv og selvkærlighed, eller overskud til at give kærlighed, eller hjælpe, støtte og rejse. Måske komme i gang med jeres spirituelle rejse herfra, fordi vi har nemlig også Ace of Cups. Og selvfølgelig også Vandtegnets kort, da det er samme kopskort. Og S'et handler jo om, at der er en afslutning og en ny begyndelse. Eller ny, ja, ny kapitel. Det S'et kommer for at afslutte og sige, nu er du kommet 14 dage ind i januar 2021. Nu skal du have fokus på dine manifestationer. Hvor ligger du din kærlighed? Hvor er der kærlighed i dit liv? Altså nu bliver du bedt om lige at kigge året an her. Hvordan vil du manifestere det her år herfra? Fordi du skal lige ind igen, efter du har integreret energien de første 14 dage. Så skal du lige ind igen og fange den her energi, så du kommer på de rigtige veje, for jeg også ind med Seven of Cups, Prince of Cups. De ligner hinanden. De to kort. Fordi du kommer ingen vej, og du kan ikke opnå noget, der er optimalt, altså med Ace of Cups, med mindre du selv bringer dig derhen i energien, hvor der ligger det, der skal tildeles. Og derfor er det altid vigtigt at arbejde med sin egen energi. Det er altid vigtigt at tage hånd om sin egen selvkærlighed og give dig selv al den kærlighed og støtte, du kan, og give dig altid selv nok fokus på og med at få noget til at, men jeg får sådan både med noget, med noget sandhed, noget skal blive din sandhed her, for efter de første 14 dage her, så har jeg sådan set, at jeg bare gerne have sandheden på bordet, eller du går efter din sandhed, du ikke længere understøtter noget, der ikke er dig, eller ikke længere lader nogen eller noget gå imod, at du bliver dig, vi vil bare gerne have dig til at blive kærlighed. Nu må jeg hellere tage det kort, da der ligger og venter. The Empress. The Empress er jo kærlighed. Hun er dronningen af kærlighed. Hun er, altså alt gror omkring hende. Alt er grønt. Alt handler om sjælen. Alt handler om hjertet. Alt handler om at give kærlighed. Og få noget til at gro. Fordi når du arbejder med at få noget til at gro her på jorden, om det er et parforhold, for kærligheden til at vækste og spire hele tiden og blomstre løbende, i stedet for bare at lade det køre ned og dø. Om det er i forhold til din succes, at du bygger mere og mere på, og nu har du måske en eller anden uddannelse og arbejde, men jeg kan jo stadig godt bygge videre. Så får du noget til at spire, så får du noget til at gro, så bliver det kærlighed til dig selv, når du opnår din gevinst og din succes, gennembrud, eller hvad det er, du arbejder imod. Så der er sådan en vækst her for jer her i slutningen af januar 2021. Det er jo også et nyt år. Et helt andet år. 2020 og flere af de andre år har jo været sindssyge. Og 2020 har jo været fyldt op af skyggesidearbejde. Fyldt op af tredje dimensionsenergien. I at vi skulle hele, slette, forlade. Det har været svært at bygge, når man står i svær kort, sværnes eller lufttegnenes kort hele tiden, i forhold til skyggerne og egoet og tredje dimensionslivet, og puh, jeg bliver næsten helt forpustet. Men The Empress kommer netop til jer her i anden halvdel af januar og siger, jamen alt kan gro i femte dimension, alt kan gro i 2021 på en helt anden måde.
Så væksten, kærligheden til jer selv, afslutningen af tredje dimension kan det også være her, at det handler om at få afsluttet det tredje dimensionelle liv. Det kan være indhold, det kan være andre sjæle, det kan være whatever, som ikke kan få dig op til tops. Altså du kan ikke komme til at springe helt ud, hvis der er noget, der hele tiden holder dig tilbage til det gamle liv. Så lad os lige tage et par kort på The Empress, Prince of Cups og Ace of Cups. Wow. Der er vist en der gerne vil ud. Jord 7 kan jeg se, det er ligesom Seven of Pentacles. Og Ild 2, det er Wands-kortene, det er Two of Wands, det er ildtegnene. Vi tager lige Ild 2, vandtegnenes, nej, ildtegnene, ildtegnenes kort. Two of Wands. Og Wands-kortene er jo din spirituelle rejse, det er også en bare markedet, altså fremad. Og så der er noget oplysning her i forhold til jeres den sidste del, altså halvdel af måneden her, til hvor er det din rejse skal gå hen, altså der er noget med de Empress, der kommer af kærligheden, og netop til at sige med afsluttende begyndelse, brug nu dine følelser, for der er masser af gule farver her. Brug nu din intuition og følingen til at mærke, hvad det er, der er rigtigt for dig her i de sidste halvdel af januar 2021. Det handler om, at din rejse, da du kun er en, og der kun er en giraf her, så kan det være, at der er en proces til dig selv her de sidste 14 dage. En proces, du skal gå. Du skal ride afsted på, du skal ud og finde, du skal ud og måske netop opnå kærligheden på et højere plan og flyde med ind i noget, som du måske følelsesmæssigt skal bruge. For vi har også en jord 7, og han er så meget følelsesladet at kigge på ham. Han er meget altså sensitiv og meget intens, synes jeg, men med sådan meget blød i det også. Og det er jordtegnets kort, så og det er jo imod værdier, og så han er sådan meget kærlighedsværdier, værdier med hjertet i den her tid. Han kigger også fremad, så der er noget med at indse værdier, hvad der er værdier for jer, hvilke værdier der ikke længere er værdi for jer, for dig. Og hvad er det, der er konstruktivt. Så vi skal lige nå jeres to orakelkort, så den her måned handler om at stå distancen. Januar kan godt være en svær måned, især de første 14 dage at integrere i et nyt år, ny månedsenergi, årsenergi og ugeenergi, og slippe det gamle år og hele måske stadig lidt på det. Men stå distancen, fordi du er på vej, og det vil blive meget mere altså sådan åbent liv herfra. Og du er nemlig også velsignet, og det vil sige, at du aldrig står alene. Du har hele den spirituelle del, alle heroppe ovenpå, står lige op over os. Din afdøde, dine bedste forældre, en gammel partner, hvis der er nogen, der har en partner, der ikke længere er på jorden, eller hvem det kan være. Gud, Jesus, som forvirrer, alle er der for dig. Dine specifikke guider, der er uddannet til at hjælpe dig igennem hele livet. Så du er velsignet den her måned, og du skal arbejde dig til at stå distancen igennem den her måned, fordi den en vigtig transformation, og med den fuldmåne den 28. så er det som om, der er noget, der lidt falder på plads bedre igen, og så har du ligesom fået startet året. Så det er, hvad dit månedshoroskop skulle lyde på, og vi ses næste måned.